Okay, nu filmer vi. Så må I gerne sige noget. Hej, vi har bygget en sindssygt enorm lang ting. Prøv at vise den. Okay. Okay. Flyt jer. Flyt jer. Gå. Flyt dig. Hvorfor skal jeg følge med? Ja, det ved jeg ikke, skat. Men den er ikke bare lang. Jeg har været med til det. Og det er jeg også. Det er jeg også. Sådan der, man. Sådan. Vi er for gode. Så vil I se, hvor langt det Og er? i alt er der 1265 brikker. Sådan, dreng. Det var godt.